Nej? Okay. Har du opladet med? Så bare sæt det i mit stik. Sæt det i mit stik. Ja, hej. Det er så Claus igen. Vi sidder her og er i gang med vores anden videodagbog her fra Greve. Nej, vi er stadigvæk i Skive, ikke også? Jo, Skive, ikke også? Ja, og vi er på Sportellet i Skive. Og actually, så har vi en kommentar fra Christoffer, der ikke vil filme, så derfor har vi forvrænget hans stemme. Christoffer, hvordan er det så at være med for IK Olympia? Det er meget godt. Det kan vi meget godt lide. Det er meget dejligt. Du er dejlig, Claus. Skal vi gå i seng med hinanden? Okay da. Nej, tak. Jeg har en anden. Top. Ja, og vi har selvfølgelig stadigvæk vores store stjerne med fra vores store sorte stjerne, vil jeg mærke. Med fra atletikholdet, Nikolaj Sand Rasmussen. Nikolaj, vil du præsentere vores sorte stjerne? Nej. Okay. Jamen, det er i hvert fald billigt. 2 streger. Top. 2 streger igen. Jeg rønner for en snart Rasmussen. Top. Hvordan har dagen været for dig? Det var super. Super dejligt. Jeg sige det i mikrofonen. Nå, det har været dejligt. Jeg viser lige dit ansigt. Så vi kan se sådan på et Sumac. Men hvem har han fået den af? Ja, faktisk så Top gav mig Sumac i nat. Et sted herovre. Jeg tror, jeg har ham. Tak, dagbog. Okay. Nå, Christoffer. Hvad har du lavet for nogle discipliner, eller hvad skal du lave for nogle discipliner? Jeg har taget billeder. Og i morgen der skal jeg lave kugle. Lave kugle, hva'? Ja, det er faktisk meget sjovt. Nå, men har du taget nogle gode billeder så? Jamen selvfølgelig har jeg taget gode billeder. Syng en sang om det. Jeg har taget så fucking gode billeder. Ja, Claus. Yeah. Det stykke skulle vi ikke have haft med. Men altså, jeg kan sige, at han har sådan en dejlig røv. Nikolaj, hvordan har dagen været for dig? Ja. Har du andre kommentarer? Nej. Nå, det var ikke så godt. Hvad med dig, Frederik? Har det været en god dag for dig? Jeg har hørt, du har sat en PR her sidst på dagen. Eller næsten PR. Du har i hvert fald løbet hurtigt. Det gør jeg altid. Nej, du gør ikke. Hvornår har jeg ikke løbet hurtigt? Ja. Men hvornår har du løbet hurtigt? Altid. Hvornår vil du kalde altid? Altid. Det er altid. Hver dag hele tiden. Vi skal lige have et billede af Frederik. Du må også med din klon. Jeg vil jo med. Så fik vi ham sgu alligevel. Ham dernede i hjørnet dernede et sted. Ham der dernede, ja. Det er så Frederik, der kræmmer om bagved. Hvad med at smide dit lort herover, Nea? Nå, Nea, du vil jo gerne give et musikalsk indslag. Mikrofonen er din. Nej, Syng, Nea. Nej. Nea, syng, eller du ikke får lov til at sove. Jeg skal pakke. Syng, Nea. Eller synger KKK-sang. Så skal jeg KKK-sang. Skal jeg synge KKK-sang? Ja. Hey, har vi den tyske nationalsang, så lægger vi den ind. Okay. Deutschland über alles in der Welt. Og der så til slut her kan jeg så sige, at vi sidder faktisk og kigger på billeder af Christoffer. Fuck dig. Jeg skal ikke til et kommentar. Vi fik så et latterligt indslag af det, og så nåede vi de 4 minutter for i dag. Farvel. Ja, farvel. Kan du også sige farvel? Sig.